Ja, det har jeg ikke lyst til. Jeg skal faktisk ned fra stolen her. Ja, lige meget sådan. Er du klar, Kasper? Ja. Du fik gas på. Ja, så var det godt. Danny går også. Åh, min mave. Det var meget godt. Jeg lander lige på mave. Jeg så det godt. Det så sagde godt ud. Fuck, jeg så det griner nu. Hvad siger du, Kasper? Hvad skal den nu? Ja, jeg skal prøve at slå knæskaderne sammen. Sådan her. Okay, så hårdt som du kan. Ja, det ved jeg så ikke. Åh, oh. Oh, jo. Oh, jo. Oh, jo. Hårdt som du kan. Ellers så må Martin prøve at smadre dem sammen med dig. Det var ramme helt præcis her. Ja. Er du klar? Ja. Ej! Der må være en anden, der gør det for ham. Nej, nej. Det kan ikke. Det gør kroppen automatisk. Ja, man gør det automatisk. Okay, Martin, prøv at gøre det. Okay. Vi får lidt tilbage. Kom her, Ole. Kan du ikke bare? Jeg kan lægge nøgen over. Nå, okay. Sådan der. Er du klar? Ja. 1, 2, 3. Ah, du sønner også. Det er det. Du må ikke spænde, du må ikke spænde. Den var godt, den der. Jeg er faktisk pænt nærmere. Det ramte sådan lige her. Og det gjorde det på et tidspunkt. Gjorde det? Ja, hvis de rammer, fordi der kommer også en lille dum lyd. Så prøv at sidst. Det gør bare stadig lidt. Så slap helt af i benen. Er du klar? Ja. Ah. Ah. Det rammer det svagt, det der. Det er altså. Ah, det var ikke så stor. Nej. Det var du bare en streng. Velkommen til Grinhullet. Her skal et æble ud fra 80 af. Det er mere eller hvad? Vi skal altså lige holde fast på det. Ja, goddag og velkommen til Grinehullet. Jeg tror, at det her det er et af Grinehullets første stunt, der indgår i karateslag. Og jeg vil prøve at hugge den her træ ting over, som vi har hentet fra vores container. Og nu vil vi hæve den lidt mere, og jeg vil prøve. Jeg skal lige sige med det samme, jeg har aldrig været ekspert i karate eller noget. Så det kommer til at gøre ondt. Åh! Oh, damn! Min hånd! Åh, oh, shit! Damn, det gjorde en alder, det der. Du har bestået, Martin. Jeg har bestået. Åh, sindssyg! Så er det sorte bælte i tumperøv, mand. I tumperøv? Det her, det er Van Damme-slaget. Det er karate-mester. Jeg skal slå min hånd igennem den her plade. Er du klar? Jeg er klar. Den gik ikke igennem. Der skete ikke en skid. Det er måske noget med Danny. Åh, min hånd. Den er blevet lidt rød. Var det der? Åh, jeg slår alle sammen ud. Ja, du skulle sådan ud. Det er en rigtig handyman, vi har fat i. Ja. Ikke noget med hammer. Så kan man også bare bruge sin evne til at trække søm ud med. Vi skal hoppe. Ja, ikke? Og så fordi man skal hoppe hen over det hegn der. Ej, det er bare farligt at hoppe herover, mand. Nej, det er ikke. Det kan man sagtens. Det kan man godt. Ja, men det er ikke derfor, hvor der Martin står. Nej, nej. Vi løber jo. Vi kan ikke løbe. Vi kan ikke tage to af gange. Ved man, hvis I falder over eller noget. Så er du klar med en telefon. Ellers er jeg ikke. Ja. Det er ikke engang dig, der skal gøre det. Nej, det er ham, der er mest mus.
mine hænder. Åh, nu er Martin helt vild. Damn, med sten. Fuck. Jeg skal skide nu. Jeg trykker så meget, min mave. Jeg skal skide. mine hænder, det blev bare revet op, mand. Hvad vil du kalde det her, Danny? Gyngen i maven. Der er ikke så meget andet at sige. Jeg skal lige herom bag, så jeg lige kan få en dejlig vinkel her. Ja. Er klar? Ja. Det var ikke det, jeg kom til at sætte ham. Skal jeg fyre helt igen? Skal den være over? Skal den hjem eller skal den ikke? Hvem stemmer for jer mest? Kom bare, den lidt da. Jeg kunne bare se, at han bukkede.